Undskyld, har du lige et minut? I Danmark har vi et mål om at reducere vores CO2-udledning med 70% i 2030. Men uanset hvor meget vi gør i Danmark, så er vi nødt til at få andre lande med, hvis vi virkelig vil i mål med den grønne omstilling. For Danmarks udledning af CO2 udgør faktisk kun 0,1% af den samlede CO2-udledning. Klimaudfordringerne, det er et grænseoverskridende problem, også helt bogstaveligt talt. Og vi løser det bedst, hvis vi sidder med ved bordet i EU, og vi i fællesskab kan skrue ned for udledningerne og op for ambitionerne. Og det betyder ikke, at det er ligegyldigt, hvordan du og jeg lever, eller hvad for nogle målsætninger vi har i Danmark. Tværtimod, Danmark skal blive ved med at være et grønt foregangsland. Det betyder bare, at vi løser ingenting, hvis vi bare skubber vores problemer og vores CO2-udledning ud af landet. Det kan godt være, at det pynter på vores eget klimaregnskab, men det løser ligesom ikke problemet. Følger vores europæiske naboer ikke med i de grønne fodspor, og stiller vi ikke de samme grønne krav til virksomhederne, så ender vi bare med at skubbe danske arbejdspladser ud af landet. Derfor skal Danmark være med til at sikre, at EU leder klimahandlingen globalt, og vi tager klimakampen op, så vi sikrer, at vi får noget international handling for klimaet. Var det et minut?